Christian Rasmussen, det var din debut. Du er gæstekører i serien. Du har lånt en bil af Markus Mose, som ikke er gammel nok til at køre endnu. Du vinder andet løb her. Hvad gik der galt derude nu? Der gik absolut intet galt. Vi havde en lille fejl, hvor jeg lige spandt jeg lige overhældet et par stykker. Så spandt jeg, så var jeg nede på en 4, ligesom udgangspunktet. Og så ellers derfra, så kørte jeg mig bare op, og vi havde virkelig fart i bilen, og virkelig, det havde Alex Frederiksen gjort godt, at skrue bilen af. Det var rigtig godt. Det var lige den lille ting, der gik galt. Jeg tænkte, en lille snortog, men du fandt første gear hurtigt og røg i stedet på en 4 igen. Det gjorde jeg. Super godt gået. Tillykke med det. Tak. Max Klinkby Silver. Yes. Så er du her igen. Så er jeg her igen, det er dejligt. Det er dejligt. Var det svært at holde ham bagved? Ja, det må jeg sige. Altså, jeg kunne se med det samme, at efter nogle omgange, så kunne jeg se, at Christian han kom hurtigt. Og vi har simpelthen ikke ramt sættet op i regnvejr, så der var ikke rigtig noget at gøre. Jeg kunne ikke rigtig stille noget op, så jeg tænkte, at så er det bedre bare at se, om jeg kan følge ham. Han kommer så forbi, desværre, men så prøver jeg at følge ham så godt jeg kan, og få skabt et lille hul ned til træerne. Så det var rigtig fint. Et super godt resultat. Og Niklas Mutmann står her igen, smiler over hele Femøren. Rigtig godt gået, og der var lidt knytnæv derinde på langsiden på sidste omgang. Hvad gik der los derude med dig og Jochimsen? Jeg tror, det var Jochimsen var det fint nok, men jeg lavede den her fejl med lige at bremse lidt for hårdt, da vi kom rundt i starten. Og stedet som og så røg jeg ellers godt ned i rækkerne. Og så tror jeg bare, jeg fandt balancen, og så kom det stille og roligt ud af. Vi havde godt nok nogle safety car perioder, det var lidt irriterende, men vi havde lidt race gå, ja, og så var det helst bare fremad. Super godt gået, Peter. Tillykke med det. Tak. Tillykke.